Jeg hedder Morten Nissen, og jeg er professor på DPU, og jeg arbejder med pædagogisk-psykologiske vidensstudier. Jeg er en af forskerne i udviklings- og forskningsprojektet, som hedder Brobygning og fællesskabende praksis, hvor et af emnerne er netop meningsfuld dokumentation. Og det er det, vi skal kigge på nu, sammen med min kollega Line Lærke Mørk, som også er professor her på DPU og som er leder af projektet. Dokumentation er under forandring. Derfor undersøger vi det. Den aktuelle debat om dokumentationen og dens rolle i samfundet er spaltet. Enten så bliver det betragtet som en indlysende vej til forbedring af kvalitet, eller også så bliver det set på som ligegyldigt, tidsspilde eller endda umenneskeligt undertrykkende bureaukrati. At dokumentere er at gøre noget gældende. At vise, at noget er rigtigt. Ved at henvise til dokumenter. Dokumenter er redskaber til at synliggøre information og fastholde den over tid. Traditionelt er det i form af tekst, tal og billeder på papir. For at komme videre, så kan vi lære af folk, der eksperimenterer med mere meningsfulde former for dokumentation. Og det giver et både mere brugbart, men også et dybere, rigere billede af problematikken. Vores generelle idé er, at netop at vi kan lære af de eksperimenter med dokumentation, som bliver udført i praksis. Det er de eksperimenter, vi skal se på her. Vi skal diskutere, hvordan vi kan forstå dem, og hvordan vi måske kan bidrage til at kultivere dem. Der er to vigtige grunde til, at problematikken om dokumentation er aktuel. Og de hænger delvis sammen. Blandt andet fordi de begge to bunder i en gradvis øget uddannelse og videnskabeliggørelse af samfundet. Ændrede styreformer og nye teknologier. Fedt, at vi også har haft Ingeline og Heidi med i projektet, og at de har valgt at skrive speciale om meningsfuld dokumentation. Mm-hmm. De har jo for eksempel skrevet om, hvordan man dokumenterer inden for social- og sundhedsområdet, og at der er en tendens til at inddele mennesker i diagnoser og kategorier som udsat og etnisk, og hvordan det er med til at begrænse andre alternative måder. Så deres speciale, som de beskriver det, så vil de gerne undersøge alternative veje til dokumentation. Hvordan kan man udvikle metoder, der kan dokumentere udsatte unges ressourcer og kompetencer på en måde, som skaber rum for overskridende processer, og at det bliver frigørende frem for fremmedgørende? Så nu skal vi kigge på et eksempel på dokumentation, som er blevet lavet i regi af noget, der hedder Turning Tables for et par år siden, hvor nogle af de drenge, der laver Nørrebroløbet i Gadepulsen, at de faktisk laver reklame for Nørrebroløbet med en musikvideo. Og det synes jeg er et godt eksempel til at kigge på. Genialt, den måde, du også brugte Turning Tables-filmen i undervisningen, da du skulle på modul 4 og undervise om gadepulsen og hvordan de bruger meningsfuld dokumentation. Kommer løber fra hele byen til sig selv og streger. Nogen har været med før, andre har sættet streger. Har du ikke til løb, hvad kassen kunne lykke? Kom og sæt op om det, vi prøver at bygge. Jamen, jeg vil gerne bruge det i undervisningen, for jeg synes, det er vigtigt at tage den del af den pædagogiske faglighed op til diskussion også i undervisningen, også akademisk. Altså, hvad er det for nogle fremstillingsformer og dokumentationformer, man arbejder med? Og her har de jo i Gadepulsen arbejdet meget fint sammen med Turning Tables og skabt noget sammen med drengene, der laver Nørrebroløbet.
og netop som en kunstproduktion, en musikvideo, som man kan se igen og igen, og som har nogle dybsindigheder og pointer i den måde, form er fremstillet på, som gør, at man kan dvæle ved den, så det ikke bare er en eller anden reklamefilm, der skal overstås hurtigt og gøre indtryk. Og jeg synes, det er interessant på den måde, det også adskiller sig fra de former for dokumentation, som de jo medarbejder, man kan mærke, virkelig ikke bryder sig om i Gadepulsen, men som fordi, at Gadepulsen er under socialforvaltningen, så skal de jo levere nogle former for dokumentation. Og det, ja, det er noget andet end den form for dokumentation, men det supplerer også, de spiller også sammen, og det tror jeg, de er meget bevidste om i Gadepulsen også. Og der, jeg synes også, altså, det er jo interessant også med drengene, at den der, de er med til at lave det, så er det jo også en del af for dem, at gøre reklame for Nørrebroløbet, som igen er med til at gøre det muligt for dem, for eksempel at tjene penge til at tage på en ferierejse osv. Så der er rigtig mange forskellige motiver bygget ind i det, der gør det muligt for drengene at gå til det på forskellige niveauer og på forskellige måder. Og det synes jeg er en spændende dimension ved det også. Og det var også interessant, der var også forskelle i måden, hvor socialrådgiveren i Gadepulsen for eksempel beskrev dokumentationen i Ingeline og Heidis speciale, og så nogle af de andre, hvor socialrådgiveren sagde også, at det der at følge de unge over tid og kunne hive de gamle dokumentationer frem og sidde og kigge på det, og hvordan det var ændret, det var faktisk meningsfuldt for hende og for børn eller de unge. Så der var nuancer i det der, hvor jeg sagde, hvem er det, der faktisk også finder den, hvad kan man sige, mere traditionelle form for dokumentation, som de laver i socialforvaltningen, hvordan giver den også mening? Det får mig til at tænke på det billede, vi har af Hakan fra Gadepulsen, der står og fortæller om tidligere Nørrebroløb, og vi har billeder af drengene fra de forskellige år osv. hængende på væggen bagved, som dokumenterer, hvordan Nørrebroløbet ligesom er vokset frem, og hvordan Gadepulsen har udviklet sig. I Gadepulsen arbejder de også med de her fotobøger, som viser, hvad det er, de oplever, og den her kalender, som jeg har hængende der på væggen, hvor de også ligesom dokumenterer. Det kender man jo mange steder fra, ikke sandt, at vi har billeder fra nogle aktiviteter, vi har lavet. Men det arbejde er en vigtig del af det pædagogiske arbejde, der fremstiller de unge, og hvor de unge selv fremstiller sig selv og får et nyt blik på sig selv. Og det tror jeg også er en af motiverne hos Gadepulsens medarbejdere med arbejdet, det er de meget bevidste om. Og det er jo sådan set indefra i Gadepulsen, men det er interessant nok, hvorfor ser sådan nogle kunstfolk, altså de her turning tables og sådan noget, hvorfor er de interesseret i at lave sådan noget? Jamen det er jo en bevægelse, der også sker inden for æstetikken, at man tænker i at inddrage det, man kalder outsider artists, og man laver et såkaldt relationel æstetik, hvor det at få åbnet for nye måder at snakke sammen med folk, der ellers er udstødt og sådan noget, bliver en vigtig del af det at lave kunst. Nu skal vi se, hvordan vi arbejder med meningsfuld dokumentation sammen med StreetLab. Her ser vi et klip fra filmen Fra skolemistrivsel til engageret brobygger, som vi har lavet sammen med Cindy og hendes søn. Det positive og det, der giver ham hans energi og hans selv, det er hans løbehjul og hans streetlab, og han er lige vendt tilbage til det og er lige begyndt at have den her undervisning med de store drenge, og vil gerne præstere og vise dem også, hvad han kan, og han kan udvikle sig. Det er noget, de har sammen, og han ved, at de også ligger et stykke arbejde i det. Og vi skal møde Cindy, som er både engageret som medforsker i projektet. Hun var næstformand i StreetLab, og så er hun mor til to drenge, som har ADHD, og som har været igennem lange udredningsforløb. Vi skal møde hende, hvordan hun laver dokumentation, meningsfuldt undervisning for PPR-psykologer sammen med mig, men også inde på universitetet, hvor hun også underviser. Ja, men altså positivlisten, den er jo sat lidt i gang i et forløb og en overgang fra, hvor Matteo han har det rigtig skidt, og hvor der faktisk er nogle ændringer, hvor han er ude af skolemiljøet og er ved at genfinde sig selv som barn og som dreng, og i kammeratskaberne og igennem StreetLab-familie. Så her, hvis vi ser på
på positivlisten, alt er godt og meningsfuldt i hverdagen, som du i skal fortsætte med eventuelt at gøre mere af. Og så har vi punkt 1, et stort engagement. Du igangsætter mange nye initiativer i fællesskab med andre, der løber på løbehjul. Og det er, det er ligesom et spørgsmål, som Line hun sætter til mig, eller en konstatering. Og jeg som mor, der bliver så sat ind sådan lidt, at man har det i perspektiv. Og jeg som mor, jeg ser, at du igen er blevet glad for at tage ud og være sammen med andre børn. Du tager mange gode initiativer. Du fik for eksempel engageret, at mormor hjalp dig og din ven med at købe en reservedel, så I kunne komme ud og køre på løbehjul sammen den dag, hvor jeg ikke kunne køre jer. Så det er sådan ligesom nogle sætninger, nogle positive sætninger, nogle positiv listen i Matteus udvikling, som vi går ind og på og fokuserer på, men som også hjælper mig som mor til at holde fokus på de positive ting og tale med ham om dem i øjenhøjde, sætte ord på dem, sådan så at vi sammen kan genleve dem og ligesom holde denne her positive effekt kørende af, at der er altså noget godt, og at det begynder at gå den rigtige vej. Jamen, jeg synes, det er spændende, det jeg ser her, hvor der er mange lag i det. Ikke? Lige der er dig, som optræder i PPR, men Cindy er så også med og optræder med sin egen historie, og vi ser hende læse højt, og man kan høre, at det er sådan en højtlæsning. Så dokumentationen er ligesom på to niveauer, både den der video, eller den præsentation via Zoom, der sker med i PPR, regi som undervisning, og så den her livsførelsesliste, som bliver beskrevet. Ikke? Og, jeg, altså, og noget af det, der foregår, som jeg synes er interessant, det er, at man ser en del steder socialarbejdere, der ligesom eksperimenterer med den måde, hvorpå brugerne bliver dokumenteret, og for eksempel lader brugerne eller giver brugerne lov til at være med til at skrive journalnotater og sådan nogle ting. Ikke? Så der er mange forskellige former af det, men det synes jeg også er noget af det, der foregår her, at ligesom det billede, der bliver skabt af Cindy og hendes søn og hendes familie, det er hun selv med til at lave, og det indgår i mange, hun er også med i mange forskellige sammenhænge, i stedet for man ligesom har den struktur med, hun snakker med psykologen eller socialarbejderen, og så er der en masse dokumentation og materiale, som så er forbeholdt de professionelle i en særlig sammenhæng. Der synes jeg, det er interessant, hvordan det brydes, og brugerne kommer med ind og med til at skabe det og forholde sig til det også. Det, jeg synes, der er interessant også, det er, at Cindy faktisk deltager sig engageret og gerne vil de her ting. Og det bringer en mening, men også et håb i livet for hende, fordi hun har jo også haft to sønner, som er ramt af ADHD og lange udredningsforløb, og hvor hun har haft en hjemme fra skole og så videre, og har på den måde også hele familien, det har været en stor stresssituation at stå i. Så det at faktisk kunne mobilisere energi til at gøre sådan noget her, det er tit, møderne eller forældrene, de bliver enten set så meget ressourcesvage, eller nogen, der er ofre eller sådan noget, eller nogen, der, hvad kan man sige, kan gøre det selv. Eller sådan noget. Hun, på en eller anden måde, så er hun jo med til at skabe noget, der bliver meningsfuldt for hende. Og hun har også været sådan, at hun godt kunne tænke sig at lave mere af det bagefter, så det giver også en slags, hvad kan man sige, perspektiv for hende, samtidig med, at det er meningsfuldt for at forstå sine børn og få nye fokus på det positive. Det giver et perspektiv på meningsfuld dokumentation, at det, man kalder fælles tredje aktiviteter, altså hvor man har noget for sammen som pædagogisk princip, der tænker man nogle gange, det er noget andet end at snakke om sig selv, som man gør i terapigrupper og sådan noget. Men her er der jo en måde, hvorpå at hun fremstiller sig selv og sin situation, og det knyttes til det håb, du snakkede om, altså at det har nogle perspektiver af politisk art i sådan i bred forstand, altså ikke sådan partipolitisk, men mere sådan, at hun vil gerne være med til at forandre nogle af de ting, som hun opfatter som problematiske i forholdet mellem skole og PPR og så videre. Og det synes jeg er en spændende dimension ved det også. Og samtidig så tænker jeg, at det må være så svært at overskue for hende, hvordan hun spiller ind, og hendes historie spiller ind, hvilke konsekvenser det har,
i alle de der forskellige sammenhænge, som hun agerer i. Og der begyndte at gå rigtig skævt for Matteo. Han begyndte at have mareridt om natten, vågen mareridt, hvor han skulle stikke af, også fra os som forældre, og ville springe ud af vinduet, og han skreg i søvne. Begyndte at blive et helt andet barn. Og vi gik til en masse kontrol med hans mave og for at finde ud af, hvad der var. Og vi oplevede også, at han begyndte at blive ekskluderet fra klassekammeraterne. Og hørte også fra skolen, at han havde svært ved at sidde stille på stolen, og han ikke opførte sig ordentligt, og at han hele tiden rejste og lagde sig ned og drejede rundt på gulvet. Så fandt vi ud af, ved at snakke med et vennepar, der har en dreng i paletklassen, at denne her substituerede klasselærer, hun havde været vikar inde i deres klasse og havde forgrebet sig på to af de drengeelever, der havde været derinde, trukket dem i nakken og drejet deres ører rundt. Og da vi ligesom sagde, at det var frygteligt, og det gik op for os, at hun var klasselæreren, så spurgte Matteo, hvorfor vi blev så sure over det, fordi det gjorde hun jo på ham hver dag. Han havde så ikke ville sige noget, fordi at han troede godt, hun måtte, fordi hun var lærer. Og dessuden så havde hun sagt, at hvis han sagde det til os derhjemme, så ville han bare bekræfte og sige, at han var et dårligt barn. Jeg synes, det er spændende her at se Cindy fortælle om de vanskelige og de tunge ting til det her, den her offentlighed af PPR-folk, som hun ikke kender rigtigt. Og der tænker jeg, at der er tænkt ret meget over, hvad hun kan sige, hvilke ord hun kan bruge osv. Og vi har tidligere diskuteret det her med, at det svære og vanskelige, det ligesom tit bliver beskrevet et sted og en sammenhæng, mens alt det positive og ressourcefyldt og sådan noget, bliver beskrevet i en anden sammenhæng. Og her bliver det jo allerede blandet, fordi hun fremstår som den der ressourcefyldte, der underviser PPR-folk, samtidig med, at det er noget, der er vanskeligt fra hendes egen familie, hun fortæller om. Men det er sjovt, jeg tænker også på genren at fortælle om sin egen historie og det svære, man har været igennem. I en offentlighed, som man for eksempel bruger i 12-trinsfællesskaber, som anonyme alkoholikere og så videre. Altså der er nogle bestemte genre, og her er det en lidt anden genre, end det er for de der 12-trinsfællesskabsfolk, fordi det indgår i den der forskningssammenhæng og undervisningssammenhæng, og det på en måde har en lidt mere åben horisont, end det har i de sammenhæng der. Men spørgsmålet er stadigvæk, er det en del af hendes også, hvad skal vi sige, selvudvikling, familiens selvudvikling stadigvæk, at fortælle den der historie, blive ved med at minde hinanden om, at det her skete altså engang, og det er det, vi er på vej væk fra nu. Jeg er meget enig i det der med, at man får den kompleksitet, i stedet for, at hun bare er en ressource, så viser hun også og taler hun om, hvor svært de faktisk har haft det. Og det, der giver meget stor mening for hende, det er, at hun ved at deltage på sådan et kursus for PPR-psykologer og i undervisningen for de kommende PPR-konsulenter på DPU, så er hun med til at opkvalificere PPR, så i fremtiden kan de blive bedre til at gøre noget for familier som hendes egen. Der er også det aspekt i det, at hun både fortalte om, hvor svært det var for hendes søn, men også, hvordan situationen omkring det, hvordan det blev skabt. Det er også en særlig situation med en lærer, der gør nogle ting, der er forkerte, og i en svær skolesituation, så det bliver ikke bare ham, der bliver udstillet. Ja, og det er spændende. Det der med at overskue konsekvenserne, der har hun jo også inddraget sin mand. Altså for eksempel, da vi skulle lave den første film, der var manden god til at sige, det er vigtigt, at der ikke bliver lavet en film, der ligger på hjemmesiden og på YouTube, hvor at alle drengens problemer kommer til at stå der for evigt, og det var en hjemmeside, hvor drengen også selv deltog i, og på den måde, hvad kan man sige, løb på løbehjul og sådan noget.
der var han opmærksom på, at vi skal fremstille noget, som også på længere sigt er noget, vi gerne vil se tilbage til som familie og som drengen kan være stolt af. Så der er mange, der er med til at regulere etikken og sådan noget. Det er familien, det er os som forskere, det er praktikerne. Vi har inviteret Sara, der er koordinator i Gadepulsen, og Søren, som er daglig leder af Streetlab, til at se og til at reflektere over den video, som vi lige har set på. Jeg synes, det er enormt både spændende film, men også de dilemmaer, som bliver rejst. Så det er jo noget, som vi også har til dagligt. En af de ting, som jeg synes er mest kedeligt, det er at lave min årsrapport hver år, hvor jeg skal dokumentere alt det arbejde, vi har lavet. Men der går jeg egentlig ind og tager alle de Facebook-opslag og alle de begivenheder, vi har haft. Det er min dokumentation til dagligt, og der giver det mening for vores praksis. Så det er egentlig bare at opsamle mere eller mindre den dialog, vi har med offentligheden til daglig. Og så er det at samle. Og jeg har lidt som om, at den årsrapport, den ligger bare som et dokument, mens det andet, der er noget mere liv, mere interaktion. Og så synes jeg også, altså det, at det giver mening for brugerne, og brugerne selv er med til at producere. Og jeg skriver egentlig her, hvordan er det dokumentation i jeres musikvideo? Umiddelbart springer den der mere konservative tilgang, traditionelle tilgang op i mit hoved, siger den, hvorfor er det dokumentation? Men så kan jeg jo godt se det også igennem min egen praksis, hvordan en leder af et børnehus lige pludselig kan se hendes unge skabe noget. Så det er jo et supplement til den daglige dokumentation, de gør til daglig. Så det giver jo også sagsbehandleren så et andet blik på de unge, når de så producerer sig en video og er ressourcestærke i altid det, vi har fokus på deres udfordringer. Når man arbejder med kriminalitetsforebyggelse og handleplaner, og man vil gerne have nogle resultater og noget smæk for skillingen, med alle de penge, der ligesom bliver brugt på det forebyggende, så og det kan være svært at dokumentere, fordi det er det lange seje træk, og især med ældre unge, det er jo nemmere at se med mindre børn, der udvikler sig nærmest fra dag til dag. Det gør store børn jo ikke på samme måde. Så derfor synes jeg også, det er interessant både at bruge vores statusrapporter, som jo bliver lavet i forbindelse med at der er handleplaner på alle vores unge og sager på. De fleste af dem i hvert fald, og se tilbage på, når vi laver dem hver halve år, og sige, hvad der er sket siden sidst, og hvordan er de kommet i mål med de ting, som de mindre mål, som vi jo ligesom har arbejder med i dagligdagen. Man kan sige, der er jo en handleplan, som har nogle overordnede mål, og så arbejder vi jo med vores egne små mål. Og der synes jeg, at det er rart at se en løbende udvikling, også selvom det er over halve og hele år. Og det er også noget, som drengene selv er med til at italesætte, når vi holder børnesamtaler og sige, hvordan er det gået, og det synes jeg er rigtig vigtigt, at de også selv bliver bevidste om. Kan du huske, vi snakker om det her? Kan du huske, det var svært for dig i den her periode? Og hvordan synes du, det var at være her? Og hvordan gør vi det også bedre for dig at være her? Og hvordan bliver vi bedre voksne her? Og det er også vigtigt, at de sætter over på, fordi det er jo ikke kun os, der skal sidde og diktere, nu er det sådan, og nu er det sådan. Det er også rigtig vigtigt, at de selv kommer på banen. Og det bruger vi meget af den dokumentation til, for altså at gennemgå en statusrapport. At de jo også selv, men de skal også vide, hvad der står om dem. Der er ikke noget, der er hemmeligt op hos os. Og man kan sige, i forhold til det, Søren ligesom siger, om en video er dokumentation eller ej, så er det jo en måde at sætte nogle billeder på, hvad det er, de laver. Og Nørrebroløbet er jo en rigtig godt forsøg på og et godt projekt at vise. Også fordi drengene tit selv er rigtig meget på banen i forhold til at fortælle, hvad det er, de vil. Og det er jo svært for dem, fordi det er jo meget af det er jo tvunget for os af. Det her, det er godt for dig. Og det er jo svært at se, når man er 15 år, hvad det lige er, der er godt for en i morgen. Men man kan sige, når vi snakker om ting, som er sket, så kan de jo godt se, at der er sket noget med dem. Og derfor synes jeg også, det er en rigtig fin måde at vise på. Det er jo et resultat. Det er noget, man kan mærke. Der er så og så mange løbere. Der er så og så meget. I er nået så og så langt. I lagde så og så meget arbejde i det. Og nu kan I se, hvor langt I er nået med det. Og så synes jeg bare, det er fedt at være en del
af forskningsprojektet, fordi man hele tiden får et ekstra lag af refleksion, når vi så går ud i vores praksis. Så det var ikke mere om 4 timer sidder jeg med de unge og skal evaluere. Og så har jeg jo den her, bare det vi har mødt i sin time nu og reflekteret over de her ting, det tager jeg jo med ind der. Så det er med til at holde os skarpe, i stedet for at vi falder tilbage i, nu skal vi levere noget, som et sundhedsudvalg synes er interessant, og så laver vi en påkrævet evaluering med de unge. Men her giver det mening, både at vi optager det og giver det videre til noget forskning, så det er med til at udvikle, og det er egentlig pilotprojekt, det vi laver, så det er jo med til at udvikle vores kommende praksis og åbne nogle nye muligheder, så de her interview, vi kommer til at lave i dag, de giver faktisk mening i forhold til os. Det er godt at blive holdt op på ens, både ens faglighed og ens dagligdag, og få og forvente det. Jeg tænker, at der er rigtig meget, der drukner rigtig tit, fordi man har travlt, og det hele kører, og også når man arbejder med en målgruppe, som hurtigt ændrer sig, og der sker en masse ting konstant, så det er jo godt at have fokus på, hvordan man også viser det, og derfor, ja, du sætter nogle gode, også i forhold til dilemmaer og etik omkring, hvordan får vi vist drengene på en positiv måde. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at det bliver noget positivt, og noget, som viser, at de kan rigtig meget, og ikke den der dårlige side hele tiden, som jo der er nok af. Så, men også, hvordan gør man det med respekt for dem? For eksempel sådan en video, som bliver vist her, synes drengene helt sikkert er mega irriterende, den ligger der lige nu, fordi de har den alder, de har. Om nogle år synes de, den er sjov, men det skal også være noget, som ikke ydmyger dem eller sætter dem i en dårlig situation. Jeg synes, det er spændende at høre. Sara, du supplerede ligesom med at snakke om det andet dokumentation, som vi snakkede også lidt om. Men vi ved godt, det er der. Sådan, vi gik ikke i dybden med det. Vi snakkede kun om den der Turning Tables-film. Og så er jeg lidt nysgerrig på, hvordan du ser egentlig på, hvordan de supplerer eller står i forhold til hinanden. Altså, vi snakker en del om det kunstneriske og det, den selvfremstilling og det billede, der blev skabt, og det politiske og sådan noget. Og det, ja, jeg er lidt, måske skulle vi have, hvad skal vi sige, jeg tænker, måske skulle man have haft lidt grundigere interview med, hvordan I arbejder med den anden del af det. Mm. Når jeg laver for eksempel nyhedsbreve op til centret, som jeg jo gør rigtig meget for at vise, hvad vi laver. Og det er igen det her med, hvad er det, vi får på pengene op i centret. Det er alt forebyggende arbejde, jo ligesom båret af. Men jeg kan mærke, at der er en anden interesse, når jeg sætter billeder på. Og når jeg viser noget, som er fra det praktiske. End at når jeg skriver en eller anden længere udredning omkring, hvad der foregår. Så jeg får flere tilbagemeldinger fra sagsbehandlerne eller andre, når de ser vores nyhedsbrev, som jo nærmest kun er billeder, og beskrivelser af, hvad der foregår, sådan helt ned det praktiske, så tror jeg, det er sådan en menneskelig ting, at man får sat noget på det. Fordi en handleplan er en handleplan, men der er jo ikke, du har ikke noget billede af, hvem det er. Du kan læse en masse ting om en ung, som jo siger det ene eller det andet, og viser jo kun en meget lille del af, hvem man er. Så jeg tror, jeg synes, det skal suppleres. I virkeligheden et helt landskab af forskellige aktiviteter, ja. Og, ja. Og ting, redskaber, gengivelser, billeder, tekster osv., ja. Som man arbejder med for at få det til at hænge sammen. Både at få, hvad skal vi sige, politisk og økonomisk opbakning, men også få det pædagogiske arbejde til at hænge sammen og brugerne til at være med i det. Hvis jeg skriver ud, jeg har 3 drenge, der går til fodbold, de samler penge ind til Nørrebro United, gider hjælp, så får jeg absolut ingen henvendelser. Hvis jeg sender en beskrivelse eller et billede på, hvor han står med en eller anden kalender, der skal sælges, og lidt beskrivelser, og nogle søde børn, der står i noget fodboldtøj, og så bliver der godt nok solgt julekalender, ikke? Og hvis jeg tager ham med op i centret til sagsbehandlerne med den der kalender, som han skal sælge på sit fodboldhold, så bliver det solgt meget, meget hurtigt. Så det er jo også det der med at få sat nogle billeder på, hvem er det, vi arbejder med, ikke? Fordi det er jo, og især de gode historier. Jeg kan mærke her over sommeren, så får jeg en kontakt fra sundhedsudvalget, sagsbehandleren, og siger, jeg har hørt, der er enormt mange aktiviteter, og vi kunne godt tænke os en evaluering på det her, som vi skal have til november.
Men bare det, at vi har været aktive på Facebook, og vi har haft billederne, og lokalavisen har dækket det med en fin artikel og interview med en af de unge, det har jo bekræftet dem i, at det var en succes det her. Og så vil de gerne have den traditionelle evaluering også med i købet, men allerede nu, så er det jo blevet overbevist, og det er jo nok også det, som sidder stærkere i deres erindring. Det er det, de har set med billederne, videoerne, artiklerne, den dokumentation, de møder nærmest dagligt eller flere gange om ugen i løbet af en sommer, i forhold til, at de får en 5-siders evaluering med nogle citater, som få mennesker vil læse, og som måske heller ikke sidder lige så stærkt i deres erindring. Ja. Jeg tænker også, hvis det jo er nogen, som kaster penge efter noget, er det jo det er jo også den gode historie, man kan vise. Ej, se hvad der foregår her. Det ikke, altså jeg tror, og jeg tror også både det er, altså vores forældre, når drengene laver mad, for eksempel, vi sender billeder til mødrene og se, at din søn har gjort sådan. Ej, de elsker det. Altså alle mennesker elsker at få, altså, ej, og det er mit barn eller sådan. Altså der gør noget godt. Ja. Og sådan tror jeg virkelig, at alle mennesker har det der med at se, hvad er det der foregår, fordi jeg tror også, det kan også være svært. Hvad er det egentlig, de laver? Sidder de bare deroppe og spiller PlayStation? Eller hvad? Altså, er det det? Det er jo det, man hører, ikke? Spændende det her med at vise, hvem de er. Altså, det er jo ikke, det er ikke bare CPR-nummer. Det er heller ikke bare en diagnose. Det er heller ikke bare en kriminalitet eller et eller andet. Det er en person, der træder frem og som en del af et netværk. Det er min søn, det er min datter. Og, altså, den hele den anden sammenhæng, der kommer frem, og den anerkendelse, der sker der. Og så er der selvfølgelig hele risikoen for, at det tipper over og bliver noget andet. Det, altså der er jo et eller andet altid lidt ustyrlighed omkring de her sociale medier og sådan noget. Det ved jeg ikke, om I har oplevet. Hvornår bliver det bare solstrålehistorien? Og det er klart, at det kan det jo godt være i en lokalavis artikel. Og det kan det godt være i Facebook-opslag. Der fortæller vi alle de positive historier, det engagement og de aktiviteter, der bliver skabt. Så alle mellemtingene, dilemmaerne, konflikterne og alt det bliver ikke på samme måde. Så det at lave den evaluering, som vi nu skal i gang med, hvor man går mere i dybden, og hvor man også har forskning ved siden af, som følger med i det, det er bare, altså det er rigtig vigtigt at se, hvordan kan man få det her til at spille sammen. Så dilemmaerne får lov til at komme med ind i det. Og der synes jeg, at livsførelseslisten, som er meget mere dybdegående og meget mere længerevarende og går ind i en specifik case af en ung og en familie og de udfordringer der og har været fokus på positivliste og udfordringerne, at den får lov til at gå i dybden med det. Og den træner så også, det er også det, Cindy siger, træner familien i at kigge på noget positivt. Jeg har også brugt det i forhold til en af de andre unge i Streetlab, og der var enormt behov for, at familien blev trænet i at se noget positivt i deres barn også. Og den røg videre både til sagsbehandler og til skole også. Den meget lange livsførselsliste på 23 sider, de var meget produktive forældrene. Men det siger jo også noget, når forældre selv får lov til at gå ind og skabe noget, altså bliver de meget produktive og skriver det og tager det meget alvorligt. Og hvor jeg ellers har set, både også i Sintes eksempel, men også i det her eksempel, at det bliver en kamp imellem familien og skolen, og det er ikke rigtigt, der står der. Altså det bliver en kamp om ord, en kamp om fremstilling, fordi at de ikke har været med til det. Det er set fra skolens perspektiv, og familien kan ikke genkende det og ønsker det ikke. Skal gengives på den måde, at barnet bliver mere et nummer set for alle de udfordringer, der kan være i skolen, i stedet for den kærlighed, familien også har, og mere et omsorgsfuldt perspektiv på barnet. Hvad har vi lært om meningsfuld dokumentation? Det opleves mere meningsfuldt af de involverede, det vil sige både bevillingsgivere, unge, deres familier, medarbejderne, ledelsen og samarbejdspartnere, hvis dokumentationen ikke bare er skriftlig, men der også er lyd, billeder, videoer. Ja, medielandskabet er jo radikalt forandret i det senere år, og socialarbejdere og pædagoger må jo udvikle deres dokumentationsarbejde, både på det ledelsesmæssige og det pædagogiske plan, og på alle tekniske platforme. Det kommer de ikke udenom, fordi sådan ser medielandskabet ud i dag.
dokumentationen opleves som mere meningsfuld, når den er samproduceret med dem, som den omhandler. Og på den måde, at det både kan vise deres ressourcer og problemer. Også så bliver det vist og objektiveret på måder, der ikke er så fremmedgørende. Ja, dokumentation er noget, der bliver både skabt og brugt af fællesskaber. Og det bliver synligt på nye måder, og at de fællesskaber, de relationer, de magtforhold, de forhold mellem åbenhed og fortrolighed osv., er også nogen, der bliver til i den proces og udvikles gennem den. Når dokumentationen den formidles drypvist på forskellige kanaler over tid, i og på tværs også forskellige formidlingsformer, på Facebook, billedet, skriftligt, jamen så virker den også bedre, og den møder mere anerkendelse. Og på den måde bliver den også mere motiverende at lave for dem, der skal producere den. Dokumentationens betydning for anerkendelse træder mere og mere frem som styrende princip. Og det betyder noget for, altså det bliver et redskab til anerkendelse både af brugerne og af fagpersonerne og projekterne. Og det betyder, at der kommer nye dilemmaer, modsigelser og spændinger frem mellem reklame og kritik, mellem selvudlevering og selvpromovering, mellem pragmatisk forenkling og bæredygtig kompleksitet, eller man kunne formulere det på mange andre måder.